Synes du, at de sociale medier har udviklet sig positivt eller negativt, og hvorfor? Jamen, jeg synes, at nogle sociale medier har udviklet sig positivt, og der er jo også andre, der har udviklet sig lidt negativt. Øh, der er i øjeblikket nogle sociale medier, som tager fat i jeres alder faktisk, og laver drukleje og alt muligt andet. Det synes jeg er lidt negativt. Men jeg synes også, der er rigtig mange sociale medier, som har en god funktion i samfundet. Altså, vi har set nogle af de her, for eksempel nogle af de her børn, der skulle udvises fra Danmark, hvor Facebook, hvad kan man sige, Facebook-aktiviteterne har gjort, at der er blevet så meget opmærksomhed omkring sagen, så de kan få lov til at blive i Danmark. Så man kan sige, nogle medier, nogle sociale medier er blevet lidt for, opfordrer lidt for meget til det, man kan kalde sådan lidt farlige ting. Men jeg synes, at de fleste sociale medier har været en fordel, fordi at jo mere dialog og snak man får om tingene, jo bedre er det jo oftest. Så egentlig synes jeg generelt set, at sociale medier er en positiv ting, både for unge og for forældre og for gamle. Ja,